Okay. fortsæt. Det sker ikke. Ja, okay. Super. Så nu skal jeg bare fucking forstå det her. Oh, det er godt. Du har vinder. Okay. Om jeg er vinder? Du har vinder. Jeg har kontakter. Har du fucking vinder? Jeg vil sige, at jeg har kontakter. Jeg Det måske der. sådan Har du kontakter? nærværende. Så Jeg er det så der, ja, hvor for jeg er ikke du var nærværende. seriøst nok Super. RP, indtil det var, at han tog hans bil og kørte over. Hvorfor sagde du ikke Nej, bare for det til at alle. starte med? Jeg ved sgu ikke, jeg tror da, det går helt græsset. Nej, det ved jeg da godt nok heller ikke. Har du ikke spurgt om det før? Hvorfor fuck ikke går du rundt og siger, at fuck politiet vil ikke gå til fuck markedet, som vi overhovedet ikke er ved at gøre? Jeg har ikke gjort noget. Du går rundt og giver info til kriminelle fucking samfundstaber. Hvordan har du det med dig selv? Jeg Jeg bliver det bruger galt lige nu. Er du så til det fucking krim, KB? Ej. Jeg skal tage en fucking info. Husk Nej, at gå væk med dig. låse døren, så den ikke kommer igen. Eller jeg kan ikke Den er lide ham låst meget hårdt. her, eller han mishandler mig. Jeg tager lige din hat af. Nej, det gør du ikke. Jeg har lige taget din hat af. Jeg er meget sikker på, at jeg har taget din hat af. Jeg gør Det det. der var meget bedre. Hvorfor gør du rundt af de der informationer? Du ved godt, at det kan fucking liste Jeg det har der. ikke delt nogen informationer. Jo, Jeg du ved ikke, fucking har. hvad er det folk de taler om? Folk de... Hvorfor jeg anklager politiet mig for det? Vi fucking har beviser, vi har fucking hitte fucking dekor, der siger, Jamen at du går alle rundt. kunne fucking hedde Jens Jensen. Nej! Jo! Du hedder Jens Jensen. Ja, det kan har det du godt være, Twitter? men der, Har du der, der er Twitter på din? fedt. Giv mig Jeg din kender... mobil. Giv mig din mobil. Giv mig din Jeg mobil. kender Giv mindst mig din tre... fucking mobil. Nej. Eller... Send Det fucking bil. vil jeg ønske, hvis jeg ikke havde håndjern på. Nej, jeg har tændt mobil. Du behøver ikke. Hvad fuck er koden? Koden er... Jeg kan ikke lide politiet. Hvad fuck er koden? Gå op med den til teknikerne. Har vi vandtortur? Vi har ikke tortur, men vi har så kameraerne og lydoptagerne. De kan ikke høre dig eller se noget. Kan du fucking... De kan sgu da godt skrive det, mens I er på ferie, Hold ikke? din kæft. Hold din kæft. Jeg får stress af din stemme. Jonathan? Ja. Nu skal jeg have, at du kommer med mig ind derind. Og vi skal få ham til at fucking indrømme det, så vi kan knalde ham her for det. Ja. Jeg tror, du var en good cop, og for fuck har du det der stereo hånden på dig. Nej, jeg kan også godt tænde frem til det. Ja, det var meget bedre. Okay, vi går derind. Ja. Nej, fuck, bare lige, yes, jeg skal bare, super, yes! Jeg ved, du har gjort det. Hvordan kan du vide, at jeg har gjort det? Du jeg kan... ved det bare. Jeg har øjne over det hele. Fordi har kigget over databasen over mennesker i byen, og der er ikke andre, der hedder Jens Jensen. Jeg har øjne her, jeg har Nej, øjne der, men, jeg har øjne over det hele. Og det betyder, at fordi de ikke i byen, så kan de ikke sende en tur eller hvad? Nej. Det kan man sgu da godt. De findes ikke, altså det er en privat Twitter for hele byen. Så det vil sige, ja. At det er kun dem, der er medlem af byen, der kan skrive herinde. Så desværre. Jeg ved ikke, om det hedder Henne. Vi har det der fucking Henrik Henrik Grinsen. Kan han, hvad du vil. Oh my god. Vi er ikke færdige her. Jeg optager ligesom. Må jeg også være med til at optage? Prøv at sige, at hvis han indrømmer, at Henne laver kokain, kan han få en mindre straf. Okay. Okay. Men er det ikke meget dumt? Jo, men vi lyver sgu da. Nå. Okay. Hvis du indrømmer, du har sagt det. Ja, og jeg er ligesom. Prøv lige at tjekke hans telefon, Twitter. Jeg scroller lige gennem din Twitter her og se, hvad du har tweetet. Din telefon er meget langsom. Er det nu også en god idé at... Din telefon er meget langsom, jeg ved ikke hvorfor den ikke indlæser. Ja, den er... Du burde nok ikke tjekke... Jeg scroller igennem Twitter nu, jeg ved... Du burde ikke tjekke Twitter. Jeg scroller igennem Twitter lige nu.
Ja. Jeg er lige i gang med fucking... Jeg går ind til ham. Oh. Ja. Jeg kommer lige om lidt, smørke. Oh. Okay. Nå, altså, yes. Hvad siger ikke rigtigt? Må jeg godt få min telefon tilbage, ham, der... fordi der står faktisk noget vigtigt på den, som jeg lige skal... Jeg skal ikke have en telefon tilbage. Jeg skal have en telefon tilbage. Nej, du kan vente, ligesom. Han prøver bare det. Ej, hvor dumt, mand. Hvad? Gå væk fra ham! Det er betjentet! Det er sgu ikke mig! Betjentet, Peter! Betjentet, Peter! Ikke mig, for fuck laver I? Du står stille. Jeg låser døren. Der er ikke noget. Goddag. Jeg snublede, og så slog jeg hovedet ned i bordet. Så han var skudt lige det? Ja. Okay. Du får også fra morfosøg på pigeon. Hvad mener du? Det skal...